2, 3. Ja, det er vel næsten 30 grader her, men sne kan vi også klare på sportsfestivalen. Der er nogen, der har været så venlige at lægge en bunke sne op og med en masse dejlige kildevand, og det er vist lige, hvad folk trænger til. Her er 3:30 lørdag eftermiddag. Selskab med Stella Polaris og Amphisingen, så er det jo så ret lækkert.